fanden er det? Det er jo damer. Jeg har aldrig set en dame før. Det er måske kvindelige konstabler. Nej, sådan nogen havde de nok ikke dengang. Herman var i kongens klæder, hva'? Nej, det er utroligt, hvad der skete siden første verdenskrig. Hvor fanden skal det hen, herre mand? Her er vi hjem. Der er videre frem, videre frem. Merete. Merete. Herre mand, hvad laver du her? Spørg du om det? Hvad laver den mand? Har de fået truppekugler? Kom tilbage, menneske! Herman, jeg skal nok kom forklare det hele. Kurven. I aften, sød Herman. Det passer ikke. Det er noget, jeg drømmer. Lad mig mærke på dig. Hvad vil jeg lave senere, Herman? Senere? Vær sød at gå tilbage, Gilles. Siger du senere? Hvad kalder du det her? Et kostymefald! Hvis jeg så måtte udbede mig en forklaring. Lige nu! I aften, herre mand. Kan du være med at ødelægge noget? Har de kaldt på den mand, premierløjtnant Clausen? Nej, tilbage lidt. Premierløjtnant? Se så, kom tilbage, ud i starthullerne. Det er lige et øjeblik. Omkring! Forlad! Mås! Afsted! Kom i løbet! Hold dig op! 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 Hold dig op!